Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Det er en stor dag i dag for mig, og at vi holder det her. Og hvorfor min bog hedder Bogøjser, det var fordi, det kaldte man mig i min elevtid. Fordi jeg kom fra et andet sted, nemlig fra Davidsen, og så var jeg, der hed man sådan noget som en bogøjsertøs. Så det hver gang, der var et eller andet, spørg hende bogøjseren, hun kender det, og sådan noget. Sådan hed man, og det vendte man sig til. Sådan var det i gamle dage. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.